Huset her hedder Avejerboen og er dens gamle saftstation. Og det er kommunen, der ejer huset, og vi har fået lov til at bo her frit. Det vil sige, at vi afholder driftsudgifterne selv. Og vi er en forening, hvor alle, både professionelle og amatører, som har lyst og samme interesse, er medlem her. Og det er ikke alle, som er udøvende kunstnere, men som støtter foreningen. Vi har månedlige udstillinger, for eksempel, hvor der er nye hold hele tiden, der skifter. Og det her er jo så septemberudstillingen, hvor vi har fanisering i dag. Vi er 5 i denne her måned, der udstiller, og det er Gitte Siebert med hatte og malerier, og det er Annette Andersen med meget skønne dukker og malerier, og Kirsten Sydtoft med malerier, og Jørgen Biermann med portrætmalinger, og jeg selv med malerier og glas- og smykkedesign. Hvor længe har jeres forening virket? Altså siden 1994 blev den stiftet, og i 2005 overtog vi huset, eller 2004 her fra kommunen, og har en 10-årig kontrakt, og der er selvfølgelig lidt at løbe på endnu, men vi håber, vi får lov at blive ved. Jeg har indtryk af, at kommunen er glad for os, for vi gør også mange aktiviteter, også hvor vi afholder børnearrangementer, for blandt andet i efterårsferien, hvor vi så også har herinde, hvor vi holder ved siden af, der holder vi arrangementer, og vi maler med børn, og vi laver strikkeliser og håndarbejde med børn, og vi laver æblemost, hvor børnene er med til at putte æbler i presse- og saftmaskinen, og holder flasken under, når de så skal tappe deres æblemost. Det starter vi altid med i efterårsferien om mandagen, og så har de saft til resten af dagene. Og så slutter vi med at holde fanisering også for børn, hvad de har lavet. Og det har været en stor succes. Vi har så også tidligere lavet i år et arrangement for børn, hvor vi malede masker, hvor vi havde lånt Flyggers lokaler inde i Søndergade i Nakskov, og hvor Nakskov Garden spillede op, og det var også en kæmpe succes. Og alting er jo gratis osv., så det er for alle. Så I er en frivillig forening af ildsjæle. Hvordan fungerer den forening? Vi er en bestyrelse på 9 personer. Vi har 2 supplanter, og vi holder bestyrelsesmøde en gang om måneden. Og vores referater bliver som noget nyt, fordi vi er ikke en lukket forening. Det bliver lagt ud på vores hjemmeside. Vi har en hjemmeside, der hedder www.kunstravnen.dk. Og der kan man se, hvad der sker hele tiden. Og der bliver også hele tiden løbende arrangementer lagt ind, så man kan følge med. Og så sender vi ud til alle vores medlemmer, som har vildt oplyst mailadresser. Så sender vi hele tiden nyt, hvor vi selv bliver orienteret om i vores forening. Og det bliver også orienteret videre ud til vores medlemmer. Så vi prøver på hele tiden at være meget udadvendte og oplyser hele tiden om, hvad der sker omkring os. Så vi kan få det godt besøgt. Tak skal du have. Du har malet de her billeder. Er du, har du malet længe, eller? Ja, det har jeg gjort i rigtig mange år. Men så med pause indimellem, ikke? Så er det først her de sidste 5-6 år, at jeg sådan rigtig kom i gang igen. Hvor længe har du været med i foreningen Ravn? Det er kun 1,5 års tid. Det er faktisk første gang, jeg er med i en udstilling, hvor vi er de 5, også 5, der udstiller sammen. Så har jeg været med i jul til jul. Hvor får du din inspiration fra til dine billeder? Jamen, det er sådan lidt forskelligt, men de her billeder, det er efter jeg har været en tur i Grækenland, og så de der skønne farver dernede fra, de inspirerede mig, da jeg kom hjem til at male sig i det der. Så du regner med, at du skal udstille hernede flere gange? Det håber jeg da. Ja. Hvordan synes du, lokalerne fungerer som udstilling? Jeg synes, de er rigtig gode, og i det viser flere sammen, og vi kan få tingene til at passe sammen i farver og så videre, så synes jeg, det giver rigtig godt til både billeder og glaskunst og hvad der ellers er her. Du laver også dukker. Vil du lige præsentere hende? Hun er Tippi.
Og alle dukker har hver deres navne, som den kunstner, der har lavet det fra allerførste dag, bestemmer, hvad de hedder. Og så køber man sådan en forstøbt dukke, som man skærer ud øjne og mund ud, og man pusser og så videre, så den er rigtig flot, og så bliver den højbrændt, og så begynder man at male. Og det gør man flere gange, og når den er helt færdig, så bliver der øjnene sat i, og hår og så videre monteret, og man syr krop, og så syr tøj og så videre, og så får vi jo sådan en fin dukke ud af det. Hvad synes du så om at sidde her, Tippi? Helt. Det er jeg rigtig glad for. Ja, mit navn det er Kirsten Sydsoft. Du har malet nogle af de her malerier. Hvor får du din inspiration fra? Ja, det gør man jo fra naturen. Jeg holder meget af at gå i naturen, og jeg er sejlerpige, så jeg er meget i naturen. Og jeg synes mig, specielt jeg har været inspireret af at lave collager, som jeg har gjort her, og det har jeg det rigtig godt med. Det er meget inspirerende. Udover det har jeg så også lavet akvareller, og jeg maler også i olie en gang imellem. Så det har jeg det rigtig fint med. Det er jo en god måde at stresse af på. Hvor længe har du været med i Ravnen? Jeg er helt ny. Det er første gang, jeg udstiller herude, og vi har været med et års tid, mine veninder og mig. Så Annette der. Så det er kun et år, og det er så første gang. Hvad synes du så om lokalerne her? Jamen, jeg synes, det er jo rigtig lyst og venligt. Og spændende, synes jeg også, det har været. Det inspirerer jo også at se, hvad alle de andre har lavet, og det er rigtig godt for os alle sammen. Har du malet længe? Ja, det har jeg. Jeg har brugt det som form for afstressning i et hårdt job, eller jeg har arbejdet meget og sådan noget, så er det godt at komme hjem med sådan nogle ting, hvor man faktisk glemmer alt omkring en, så man er frisk igen, når man går på arbejde næste dag. Så det har jeg haft det godt med. Gyte, det ser ud som om, du er hattemager. Er det rigtigt? Nej, det er ikke helt rigtigt. Jeg er uddannet håndarbejdslærer. Og på beklædningslinjen, jeg kommer ind for håndarbejdsramme-seminarium i København. Og men hatte har altid haft min interesse, ligesom malerier. Jeg maler også. Det har jeg faktisk gjort, siden jeg var 8 år. Der har jeg malet med oliemaling. Min far han købte en tub maling til mig, og den kostede 1,5 kroner, kunne jeg jo huske. En gang imellem så købte han det. Der var jo ikke så mange penge dengang, vel? Men det der med hatte, det har sådan fulgt mig lidt op igennem tiden, jo, ikke? Og så er det jo både blevet til lidt, hvad skal man kalde det? Stråhatte med lidt blonder og noget på, jo, ikke? Og lidt cocktailhatte og filthatte. Det kan jeg godt lide at lave. Jeg har ikke så mange med, men det er oppe ovenpå. Nu kalder jeg det her hatte for pillehatte, men det var ikke rigtigt, hvad? Nej, det er cocktailhatte. Det kaldte man det for i gamle dage. Når damerne skulle ud til deres cocktail, så havde de sådan en lille smart hat på. Og det har jeg så prøvet at bygge lidt videre på, og blandt andet de to blå der, dem har jeg fået ideen, da jeg så dronningen i fjernsynet. Hun havde sådan noget blåt tøj på og en blå hat. Og så tænkte jeg, at der må da kunne lave noget også der, ikke? Men i øvrigt så har jeg lavet dem i mange år. Og det er noget med fløjl, og de er jo bygget op på sådan et hattehoved. Ikke? Jeg har alle de gamle former, hvor jeg bygger det op på derhjemme, jo, ikke? Jeg må også lige sige, at jeg er undervist i det. Så sådan er det jo, ikke? Og så har jeg malet nogle silketørklæder, og dem har vi så lagt på, og sammen med lidt af Beths smykker, så det kunne se lidt anderledes ud, at det ikke bare var hatte. De er rigtig søde. Ja, men det glæder jeg. Hvordan fandt du på det? Ja, jeg har faktisk lavet hatte i mange år, altså, og da jeg var helt ung pige på 18 år, der købte jeg blandt andet sådan en lille skalhat, eller cocktailhat, i guld. I sådan noget guldstof, ikke? Og den var jeg vældig glad for, ikke? Og så har jeg senere så arbejdet med noget skind, overtøj og sådan noget, ikke? Og der syede vi mange hatte og resterne af i skind, så er ideen bare blevet ved med at... Men der var jo selvfølgelig en periode, hvor min mand og jeg var selverværende med en slagterforretning, og der blev det ikke til sådan noget der, vel? Men malet, det har jeg faktisk lige siden jeg var... Jeg hedder Jørgen Biermann. Jeg bor i Søllested og er flyttet herned i 2005. Og så har jeg startet for 20 år siden med at male, og så har jeg holdt noget pause et stykke tid, og så taget det op igen der i 2006, da jeg kom herned. Hvor længe har du været medlem af Ravnen? Det har jeg siden 2006. Fordi jeg kiggede efter et eller andet sted, hvor man kunne
møde nogle ligesindede, man kunne udveksle erfaringer med og sådan noget. Så nu i den her gang har du et billede med, men du har ikke andre med den her gang? Nej, fordi jeg synes ikke, jeg vil tage de samme med, som jeg havde sidste gang. Jo. Så det, jeg vil gerne have haft noget nyt med, men af forskellige årsager, så er jeg så ikke nået det. Så det. Hvad synes du om lokalerne? Jeg synes, de er dejlige. De er dejlige, lyse og venlige. Og, det. Og man kan se rundt omkring, at alle billederne de kommer til deres ret. Ja. Så det. Ja. Men hvorfor har du lavet et selvportræt? Ja, jeg kan godt lide at lave noget, der er naturalistisk, man kan se, hvad det forestiller. Og så har jeg tidligere prøvet at lave et af mine datter. Og så tænkte jeg, for sjov skyld, at så kunne jeg prøve at lave et af mig selv, ja. Som en øvelse. Så det. Jeg startede jo med at fortælle om mit formandskab og bestyrelsen og lidt omkring Kunstforeningen Ravnen. Og samtidig så er jeg jo med i den udstilling, hvor jeg blandt andet maler malerier. Og i denne udstilling er jeg blevet inspireret af musikken, som vi lytter til, Lady in Red med Chris de Burgh. Og den prøver vi at spille sakte, samtidig med, at vores gæster går rundt og forhåbentlig nyder vores udstilling. Derover har jeg et glasværksted, hvor jeg er blevet meget grebet af at lave glaskunst og smykkedesign i glas. Så, og det er jeg meget optaget af, og prøver på hele tiden også at forny mig og lave nye ting der. Så glas og maling, så jeg har nok at se til, og det er meget, meget spændende. Og det er dejligt at være med i den her udstilling. Okay.